jeres vikar i dag. Jeres lærer gik ned med stress, men jeg tænker stadig, at vi kan få det til at fungere. Det er ikke sjovt. Så hvad har I om nu? Matematik? Fuck, jeg troede, det var dansk. Okay, I må gerne lige sidde ned. Det er lige meget hvor, bare sæt jer ned nu. I må gerne lige stoppe med at slå derovre. Det behøver vi ikke nu. Tag også lige fingeren ud af øret. Det er lidt mærkeligt. David, stop med at lugte til dine fingre. Du kan ikke sætte dig på den, og så bagefter lugte til den. Hvordan dufter den? Jeg er på niveau med jer, så jeg tænker, at vi tager det lige stille og roligt her til en start. Hvad skal vi arbejde med i dag? Er det gange, eller er det ligningsstykker? Gange, det har vi styr på. 19 gange 20, det er bare, ja, herind. Den er ikke til brug nu. Vi skal lige vente et par år med, før vi bruger den. Det skal altså sidde i hovedet. Hvad får man det til at bruge den? Hold nu kæft, David. Det er en anden snak. Jeg skal fandme ikke have sådan nogle møgunger som jer. Det er sidste gang, jeg er vikar her, det kan jeg godt fortælle. Er der nogen, der vil have en Red Bull egentlig? De hjælper især med gangestykkerne, og så tænker jeg også, at de rammer godt. Altså, I får virkelig meget energi af dem, så jeg synes, I skal tage en. Nå, jeg kan også se, at I er ved at få fri, og I er ikke længere mit problem nu, så jeg tænker bare, at I kan tage det her slik, og så ses vi bare ikke rigtig mere.